Og velkommen til. Så skal vi lave en video mere af Roblox. Og det her, det bliver, så kan I se, det her, det er en lidt anderledes park. En meget større park end den anden. Og inden for den anden park, der har jeg også lavet nogle små ændringer, men dem kommer vi til at snakke om i min næste video derfra. Men det, vi skal i den her video, det er, jeg skal vise jer, hvordan man bygger en rigtig rutsjebane, så den ikke bliver fejl. I starter med at vælge den rutsjebane, jeg vil lave. Jeg tror, jeg vil lave den her. Så ja. Så starten er, at du tager den, du gerne vil have. Jeg vil have den her. Så bestemmer du, hvilken vej den skal være, og så sætter du den. Så kan du se her, der kan du simpelthen placere dem, og du kan dreje dem til siden. Og så til siden, det kan du gøre alle mulige veje, og du kan lave den lige frem, og den vej, den vej, den vej. Og så kan den gå... det må jeg virkelig undskylde. Sådan. Så er vi tilbage igen her. Så kan se, så den kan gå nedad, den kan gå langt nedad, den kan gå langt opad og... opad. Det er ikke alle, der kan gå langt opad, men det kan den her. Så lad os nu bare sige, at den skal gå langt opad. Så er det meget vigtigt, at man slår den her til. Den her, der hedder Tugel Chain Lift. Fordi ellers så bliver den ikke løftet op. Så kan den ikke blive løftet op. Så det er meget vigtigt, at man slår den til. Så hvis vi siger, at den skal være så højt op. Eller hvis vi siger, at... vi siger, at den går op her. Og så gør den sådan her. Så går den lige op. Det siger jo bare, den gør. Så når man har det, så tænker man, men hvor er jeg dum, mand. Det kan jeg også lige vise nu. Hvis det sker, at man kommer til at gå ud af en rutsjebane, og den ikke er færdig, så trykker man altså bare her, og så bladrer man ned, indtil du finder den, der hedder right track, og så tager du den øverste, og så kan du gå i gang igen. Og her har vi så vores rutsjebane. Og så kan du tænke, den går til siden her. Og... her. Og så skal den til at gå nedad nu, så skal man slå den ting fra igen, og så begynder man ellers bare at bygge den nedad. Så hvis jeg tænker, at den skal bare gå lidt nedad til at starte med, så gør vi sådan. Og så kan du også, hvis du gerne vil have den til at dreje, så kan du også gøre det. Så drejer den nedad, og hvis den skal gå lige ud, så trykker man bare på den her, der hedder lige ud. Og så går den lige ud, men det skal jeg ikke bruge tid på. Og hvis man så har lavet fejl på det, man skulle, så kan man altså også bare trykke på den her, og så kommer man tilbage til det, man havde til den, man havde først. Så det er også meget smart. Så hvis den går ned her, så kan I se, der er den her, der hedder bank. Den kan man dreje på, og så kan man den simpelthen køre til siden. Så det tænker jeg, det kan vi begynde at lege lidt ned her. Så kan vi køre den. Hva? Du kan ikke sætte vognen. Det kan du først, når den afslutter. What the fuck? Okay. Men som I kan se, jeg hjælper lige om lidt til vognen. Så vi kan se, så drejer vi den bare meget rundt her. Den er næsten på hovedet nu. Og så tænker man, nu tænker jeg, så skal den altså til at gå lige ud nu. Så sætter jeg den til at gå lige ud. Se. Så kan den køre lidt på hovedet her, bare for at gøre den klam. ja. Og så drejer jeg den om igen. Så det er værd med at lave veteranbilen. Den er også lidt anderledes end alle andre typer. Men ja, som I kan se, så er vi næsten, har vi den næsten på plads igen her. Så ja. Så nu har den kørt, nu er den kommet ned her, og så er den kørt på hovedet. Så ja. Så nu kører den normalt igen. Så er det vist på tide, at den får brugt noget af sin kraft. Så hvis den kører lidt opad igen. Hvis vi siger, at den kører så meget opad. Og så kører den lige. Og så kan den køre meget nedad. Eller lidt nedad. Og så meget nedad. Og så kan den måske køre hele vejen lige nedad. Det kan den så ikke helt. Og så gør den sådan her. Nej. Men, så nu afslutter jeg den lige, og så viser jeg tingene derfra. Afslut. Sådan, nu har jeg sat den sidste. Og så kan I se, så står der closed. Og det er simpelthen, fordi den er lukket. Så skal vi have den her entry. Altså der, hvor man skal komme ind. Den starter vi med at sætte. Den kan vi bare sætte der. Og så skal man gå ud over i den anden side, og man roterer på R. Og så gør man sådan her, så man kan komme ud fra de sider. Så sætter vi bare den der. Så her har man egentlig rutsjebanen. Så skal man ind under nummer 4, som er paths. Eller sådan et eller andet, hvad det nu hedder. Og så kan du så bygge. Så skal du så forbinde...
så skal du så forbinde med en vej ud til din park. Du kan også gå ind under de her quick paths, og det er simpelthen det er kø. Så hvis køen den skal være så lang, det siger vi bare, den skal. Så prøver vi. Så kan vi trykke på den. Hvis vi så trykker testing, hvis vi så hurtigt, så kan man trykke F, og så kommer man op i den. Så nu prøver vi lige den her rutsjebanetur. Og hvis der er noget i tvivl om, hvordan man gør, så kan I bare skrive det ned i kommentaren. Så vil jeg selvfølgelig også lave en video om, hvordan man gør det. Som for eksempel, hvordan bygger man et slot eller sådan et eller andet. Så skal jeg nok, også nok lave en video om det. Men ja, som I kan se, så er vi på vej rundt, eller på vej ned her. Sådan. Skide fedt. Når så siger, okay, den er testet, den er god, så åbner man den. Og så kan der simpelthen bare komme en masse folk ind i den. Så ja. Det var min første episode af sådan, bygger du, eller laver du, eller sådan et eller andet i Roblox. Jeg håber i hvert fald, I har kunne lide den her video. Så ja. Hvis der er andre ting, I gerne vil lære at bygge af mig, så skal I da bare smide like på videoen. Og ja, så må I have det godt, til vi ses igen. Hej!